det er fordi Jesus har fødselsdag? Ja, jeg tror, det var fordi Jesus han blev født den aften. Og det var et eller andet med nordlys og sådan noget, og han fik gaver. Og jeg ved ikke hvad, men så tror jeg bare, at det blev til sådan en tradition, ja. Og så har man fejret det, at Jesus, eller sådan noget med, at han kommer og befriede os, eller sådan noget. Det er Jesus, der er fødselsdag på juleaften. Ja. Og derfor, hvis man ikke tror på Jesus, så fejrer man ikke jul. Det kan også godt være, at man tror på en anden. Jeg ved ikke, hvad de hedder, men det kan godt være, at man tror på nogle andre, og så fejrer man ikke juleaften. Man kan også tro på ham der. Hvad nu han hedder? Nissen. Nej, Julemanden. Nej, ikke nogen der. En eller anden fra det der de nordiske guder, ikke? Odin. Ja, Odin. Jeg tror, det er fordi han hjalp mennesker. Så fejrer man hans fødselsdag. Vi stiller et juletræ op for at fejre. Det gør alle stuer måske. Så pynter man det op, fordi han har jo fødselsdag. Og så har man stjernen oppe i toppen, fordi det er det. Den stjerne der kom, der hvor Jesus blev født. Jeg tror, det er en nordstjerne. Og det til at finde vej, eller sådan noget. Til at finde vej der til Bethlehem, eller sådan noget. Jeg gør det tit sammen med min bedstefar. For han er sådan en, der tit går i kirke. Fordi der er mange fra hans familie, der er døde. Så er han tit derude i kirken. Der er han sådan hver anden tirsdag eller sådan noget. Jeg synes, det er hyggeligt, når man kommer over i kirken og skal synge nogle sange. Og Jesus, det var sådan noget, mig og min bedstefar godt kan lide. Jeg har fundet ud af, hvad jeg ønsker mig. Jeg ønsker mig sådan en piratskib af Duplorat. Sådan, fordi jeg synes, det er sådan rigtig sejt. Det ser sådan sejt ud. Jeg laver også nogle gange nogle ønskelister, så tager min mor dem måske på indkøb, så køber hun måske det. Altså hun har råd til. Måske lidt Playmobil og sådan noget, og der er rigtig mange ting, så... Jeg ønsker mig en iPhone, fordi jeg synes bare, jeg trænger til en ny telefon. Jeg vil helst give gaver til nogen i stedet for at få nogen. For det er dejligt at se, hvor glade de bliver for det. Det er nogle gange, så får man noget, man ikke lige har ønsket sig, men det kan stadig godt betyde noget for en. Og man må gerne bytte gaverne, men man skal nok lige overveje at tænke over det. Så tror jeg, man spørger, hvor har du købt gaven hen? Så hvis man svarer Toys R Us, så køber man derhen, og så bytter man den for pengene. Så finder man noget, man rigtig gerne vil have. Så siger jeg rigtig mange gange tak for gaven, og siger, den er jeg rigtig glad for. Sådan at så bliver de jo heller ikke ked af det. Altså, så bliver jeg også lidt genert for at sige, at jeg ikke er så vild med den. Så er det tit, at jeg lige siger til min mor og far, at den kan jeg ikke så godt lide. Jeg hellere vil bytte den et andet sted. Det kunne godt være sjovt, hvis man gav sig selv en gave. Altså hvis nu man ikke lige havde set, hvad det var, så vælgede man en. Så mor og far, de så stod og hjalp en med at finde pakke. Så pakkede de den ind, når man ikke kunne se noget. Det kunne egentlig godt være sjovt at så give sig selv et kort, eller sådan bare en tom gave, en tom æske, og så skrive, nej, der står for en hemmelig beundrer. Så det er sådan helt, nej, hvem er det fra? Vi spiser først, og så bagefter, så danser vi rundt om juletræet. Og til sidst, så pakker vi gaver op. Altså, vi har sådan et papir samtidig, altså, hvor der sådan til at stå, hvad det er, vi kan synge og sådan noget. Så det er også helt hyggeligt. Min mor, hun plejer bare at finde nogle sange, så sætter hun det, og så tager hun det på en eller anden måde og sætter det på papir. Så kommer de op, så skal man så kigge,
Så går vi rundt imellem, og så kigger vi sådan et papir, hvor der står de der sange. Så synger vi dem. Jeg tror, der er 5 sange, vi skal synge. Vi får nogle gange and og flæske. Og så får vi noget sovs, brunsovs, så nok der. Jeg synes, det smager sådan godt i det. Og vi får også tit and, og det er sådan rigtig hyggeligt, at vi sidder bare og nyder det. Og så de der chips, snart kartoffelchips, så får vi også dem dertil. Det smager bare sådan juleagtigt, så det hygger man bare rigtig meget med. Altså, jeg kan rigtig godt lide, når vi får skinke. Men jeg kan bare ikke så godt lide anden, hvis den er alt for lidt inde i ovnen og alt for meget. Det er det eneste, jeg kan lide, fordi sidste år, der var den næsten helt brændt. Det var ikke så godt med anden med, eller flæskesteg, men jeg kan godt lide sværene på flæskestegen. Og så kan jeg heller ikke så godt lide risalamande, men jeg spiser den, fordi jeg får altid mandel. Så min onkel, jeg har så 2, men den ene, han gravede efter en mandel nede i, så den lå allernede, og så fandt den. Det var mega smidt, så han gravede efter den. Sådan her. Ja, altså i skålen, i den store. Ja, det forstår jeg. Ja, i den store. Det var bare mega nederen. Jeg synes altså, at det at vi hygger os, det er det bedste, som jeg synes. Og ikke lave noget kedeligt. Ja, det kan jeg godt. Som at gå i kirke. Jeg synes bare, at kirken, det tager så lang tid. Ja, det er så kedeligt. Det, jeg synes, der er den bedste tradition ved julen, det er det der, man samler sig alle sammen og hygger. Og ligesom, jeg kan ikke huske, hvem det var. Jeg tror, det var Malte, der sagde det der med, at man deler nogle hemmeligheder med hinanden. Det var Magnus. Det var Magnus så. At man deler de der hemmeligheder med hinanden. Altså sådan at sige, kan du holde på en hemmelighed? Jamen det kan jeg da godt. Det var fordi, hvis nu man har kommet til at lave noget ballade en gang, så kom jeg til at sparke en bold over i naboens have. Hvis nu man var lidt genert over for det. Og så kan man ligesom dele en hemmelighed med dem, som man så har kun med dem. Det synes jeg, det er en dejlig ting at have. Sådan en hemmelighed med nogen, man elsker og holder af. Okay, det værste, det var sidste år på lille juleaften. Det var jo sygt. Og at der er nogen fra sin familie, der sagde nej til at komme, fordi de blev syge. Det er det værste ved jul, det er, når der sker noget sådan. Jeg synes, at det er meget værst, hvis der er et eller andet, der er gået galt ved julen, så man ikke kommer til at holde den. Altså for mig så er det det der med, nu har man jo haft sådan en hyggelig dag, og så lige pludselig så skal man i seng. Det hader jeg. Og så altid så hader jeg at gå i seng. Jeg synes også det samme som Lykke, hvor man lige har haft det sjovt med juleaften, og så lige hvor man skal i seng. Det havde jeg helt vildt, det gider jeg ikke. Jeg vil bare hellere være op hele natten. Bare være hen ved juletræet. Jeg synes også bare, når man lige hygger sig helt vildt, og man lige er midt i noget, så skal man bare i seng. Mega nederen. Det er meget vigtigt at være sammen med nogen fra familien. Det er simpelthen, fordi familien betyder så meget, og det bliver også bedre at være lidt flere end kun at have en, så bliver man lidt ensom juleaften. Måske kan man sådan se fjernsyn sammen, hvor alle de bare sådan sidder op ad hinanden, hvor de bare har det her rigtig hyggeligt. Jeg synes også, det skaber en helt anden måde, når man er sammen med hele familien, og kan sidde foran fjernsynet og bare læne sig op af hinanden, eller lige sidde der, ligesom mor og far. Så lige der, så sidder de og hygger. Og jeg glæder mig til juleaften, fordi vi skal jo hygge med familien der. Jeg ville ikke synes, det var den samme jul, hvis nu det kun var en af dem. Fordi på den måde, så kan man ikke gå over og sige til sin mor eller far, jeg elsker jer virkelig. Fordi at så lige pludselig, hvor er de henne? Altså ligesom, jeg kender også en masse, der er skilt.
de holder heller ikke jul med hinanden. Altså, jeg tror ikke, det er særlig sjovt. Altså, ligesom at være samlet hele familien. Man savner garanteret rigtig meget, fordi at de er skilt, så kommer man helt til at tænke på det, og kommer til at huske, hvordan det var at holde jul sammen med men når de er hver for sig, så bliver det ikke sådan en god jul. Jeg synes ikke helt, det ville være det samme, hvis man holdt det sammen med vennerne. Fordi vennerne, det er ikke ens familie. Ja, man kan godt dele hemmeligheder med vennerne og sådan, tale med dem om noget. Men hvis nu jeg var sammen med en af dem, så tror jeg bare juleaften, ikke? Så tror jeg bare, jeg ville have rendet rundt. Vi ville bare have rendet rundt over ovenpå, fordi så er vi jo ikke nede, når vi er sammen. Det er det, jeg synes, der sådan er ved julen, sådan man bliver samlet alle sammen.